Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Siphon. Det er simpelthen tilbage igen som det der daily game. Nej, det er ikke daily game mode mere, er det? Det er sådan noget, der kommer. Jeg ved ikke, hvor tit det skifter. I don't know. Det spiller vi i dag. Først, der spiller vi lige kort med Saki. Jeg ved ikke, om jeg får nogle af de clips med, fordi det er nogle rigtig lorte games. Faktisk, så joinede Jesper. Og så det sidste, der joinede Værsinger. Og det var faktisk meget hyggeligt. Og jeg lavede blandt andet Clutch. Det er langt. Det er ikke så tit, jeg gør det faktisk. Men det gjorde jeg somehow. Jeg ved ikke hvordan, fordi jeg skulle have været død. Men det gjorde jeg ikke. Og vi hyggede os. Det var nogle rigtig, rigtig, rigtig gode games. Og sjove games. Så det får jeg nogle clips af her. Kæft, jeg er flot. Ja, det her er søde. Var det noget cola? Ja, jeg kunne høre, det var en flaske, så tænker jeg, det er nok cola. Så bare heldigt. Cola eller Faxe? Jeg har faktisk også lige købt Faxe, fordi det, så jeg har det andet. Det er så altså godt. Det jeg drikker mest af. Det er vigtigt, at jeg drikker noget varieret. Ja, det er rigtigt. Var der sukker i? Jamen det er det. Jeg har også noget angst i, hvis den skulle være. Ja, det er også udmærket. Er der folk ved dig, eller hvad? Du lige... Ja, der er der er muligvis nogen efter mig med en 8. Jeg kan ikke finde ud af at snipe lige nu. Jeg prøvede at no-scope ham, det virker ikke. Han har både shotgun og SMG. Jeg har en sniper en famas. Dag. Nå, goddag. Oh, back out. We are leavings. Må ikke komme ud i shoppen en til gang. Åh. Hvor er min emote der? Kawaii. Oh my god. Tænk hurtigt. Okay. Friends. Jeg brød Saki faktisk lige kodexet. Med et jeg tænkte Jesper, han kommer ikke med en one knock call. Nej, det er rigtig nok. Total PM mode her. Nej, det er rigtig nok. Jeg sad og så, hvad hedder han, ham der 72 hours stream. Og så var der en eller anden, han ser, der spurgte, hvornår, hvor mange år han troede, der ville gå, før at man kunne få 0 penge på alle servere. Ja. Jeg tror ikke, det er sådan, det fungerer. At det er med år. Hvor er det? Og fuck. Jeg nakkede en, han nakkede mig. Det er lidt uheldigt. En spændende loading screen. Det er det skinne der. Nej, det er ikke der. Det har ikke noget med skinnet at gøre, det har det ikke. Sådan der. Hej drenge, nu er jeg tilbage. Sådan. Ja. Ja, okay, hvad fanden er det her for noget? Okay, det er bare mere. Jeg har fået pistolen. Go Cylon! Hey, tak Cylon, tak Cylon, tak Cylon. Der er lige liv til mig. Det er jeg faktisk ret glad for. Ja, jeg sad kun pistol. Jeg fik stadig chok. Nej, en chok godt ham der, ikke? Jeg er ikke klar. Nej, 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 hvor er det dårligt. Nej. Der er ikke nogen af mine pistoler, der er reloadet. Jeg ved godt, jeg er sød. Det er næsten et tak. Ja, det er net. Ja, ja. Perfekt. Det er der ingen, der hører. Og så klapper... Ej, det er ikke takt. Nej, du skal ikke klappe i god takt. Amen. Dårlig takt. Åh, fik den ene her, men der er to mere. Der er mange derovre. Ja, det er der. Knockede en og ramte en 100. Knockede en. Okay. Der kommer. Hvor mange er det, den SMG? En mere. Det var ham, der nangede mig om der. Nej. Nej, han nåede lige fra mig ned med nedenunder. Skide godt, med nedenunder. Dansk. Når man ikke kan finde minis eller healing i testene. Så er det ikke godt, når man bliver ramt lidt. Nej. Den er... kan være hård. Og slip trucken er taget. Det er også irriterende at blive altså sådan nok, og så komme op. I sammen kun 30 liv. Har du nogen skud, Jesper? Der løber en herover øst. Er det til AR? Bare generelt. Den ene er nokket. Jeg stikker lige ristet her. Jeg er ikke flere mats, nej. Oh no. Jeg tror, han lige ved. Jamen, så det der, vi snakkede om, hvis man blev nok til 130 HP. Jeg kom lige rundt om et hjørne, og jeg stod på jer, så okay, fair nok. Ikke tænd, den tænder ikke alligevel, tror jeg. Tænder det ikke? Ja, det er jeg ret sikker på. Jeg bare, mener bare, at stå sådan her. Ja. Skal ikke tænke. Okay. Jeg skal ikke tage forhold af mig. Jamen, det er det, jeg tænkte. Du nåede lige at redde mig, det var godt.
Og han er løb ham der. Han nok giver mig lige noget liv, tak. Han er skaldet. Lige så du får det gældt. Ja, så er det. Stort sat. Jop. Skal lige have ham med mig op. Kom med op. Ej, han er slip. Nej. Ja. Yeah. Come on in. Prøv at forsærke mere. Fed. Ja, yeah, så mangler det liv. Yep. Ja, der skulle måske ikke have skudt lidt i chok fra den sidste der. Der er ikke nogen slurptox i nærheden her, vel? Ja! Yeah. Kommer der. Lad mig lige først. No, the rest. Nej, okay. Ja. Det er ikke min væg, den der. Nej. Hvordan er jeg ikke død? Jeg forstår det ikke. Jeg ved ikke. Jeg går herover for Riz. Det kan være, drenge. Jeg sidder lidt i marken, og så sidder jeg og venter på, at den der respawn man er klar. Så er der to tilbage, tror jeg. Hvilken, Mikif? Tak, I stopper med AFK. Du er blevet videoet. Jeg har 1 HP. Jeg blev laser. Det, jeg tror, det er to solospillere, I tror. Så jeg er back. Ja. Jeg er clutchet op, så. Jeg har 1 HP, drenge. Knocked nice. Ham op på taget. Okay. Han er meget slidt. Jeg prøver at gå væk, så han ikke går ud. Sådan. Han er dø! Jeg gik ned og så lavede bare et quickscope med Stivern, så tænkte jeg, det må ramme. Hvordan fanden kom... Okay, jeg så slet ikke gå rundt op der. Skide godt! Jeg forstår stadig ikke, hvordan jeg overlevede alt det lort der. Nej, det var... Det gik meget godt. Ja, det var faktisk ikke dårligt. Åh, du er flot, Værsinger. Han er den flotteste. Ja, det er faktisk. Kan du gætte, hvad du hedder? Hvad jeg har givet dig en nickname ind på Fortnite, Værsinger? Skribelang. Nej. Oh my god, KØNNER! For det råber du altid, når det er, jeg gør et eller andet. Det var noget af et clutch. Og så får du rebootet også. Og så overlever med et HP. Og så kommer V-man lige ind og redder den med at komme ind og sige til Saki, hallo, du blev rebootet. Mm. Det hjælper os meget. Fucking lortig game, altså. Oh. Jeg havde én mulighed for at lave et comeback i det game. Det var at få et kill, og så fucking nok at kønne det. Ja, men jeg clutchede op, så det er okay. Står man bare det bedste jelly band der. Ah, det er ikke dårligt. Jelly bang. Der var lige en, der kom og klappede utakt. Igen? Bønnegade koncert. Nå, du sidst. Ja, det er ret, ja. Ej, ham kan vi ikke lide. Du sådan går fra side til side. Der er god rust på. Wow. Waka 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 waka. Det er simpelthen vildt noget. Men ved om de virkede? Jeg tror, de virker. Det gør de vist sidst. Okay. Men... Bålet virker ikke. Nej, det fandt vi ud af. Ja. Der kan bare stå... virker heller ikke. Fryserne virker heller ikke. Nej. Jeg tror også, løbetrokken er der. Det ligner det. Ja. Skal vi lave en Jesper? Kan vide, hvad det er? Det ved jeg da ikke. Nej. Det er lidt spændende. Der går ind i hans boks. Han har 1 HP. Get him. Han er død. Det lyder altså starten på næste band. Nogle gange den der... Hvad er gang i der? Alle nissebander og nisser er så glæde. De er hudre, de skal spille. Så sig dig, hvor han er. Jeg går ud i mit naturlige habitat. Jeg skal ud i vandet. Skal du ned i... Skal du ned i containeren? LOL. Nej, jeg skal herud i vandet. Gør ned det, fordi du er skrald. Nu synes jeg, du skal være sød derovre. Wait, du skal ud efter mig. Shit.
Men var det dig, der skød efter mig? Det var ikke ham! Nej, det var det var der selv! Du hoppede bare ud over, du gik bare i panik! Nej, nej, der var en, der skød på min rampe. Okay, jamen, så ville jeg hoppe ned på de der par bly, og så var det ikke der. Nå, okay. Jeg skød op efter dig sådan et par nedunder. Og så ser jeg bare, du bare hopper ud over. Han er over ved reboot-vanen! Ja, der... Ej, han skal ikke reboot. Nej, for fanden ikke lov til. Jeg har nades, der er du også, ja, der godt. Han er død. No. Jeg skal over reboot, Saki! Kan jeg nå det? Vi skulle reboot. Ja. Åh, det kan jeg ikke nå. Desværre, Saki. I tried. Ej, det var lidt antiklimaktisk, det der, Saki, tror jeg. Jeg hører bare, at min ramme blev skudt, og jeg tænkte, at jeg bliver spleefet, og jeg kan bare hoppe ned, så blev den ikke blevet spleefet. Og bare fucking dig, der skød en gang med en sniper, bitch. Så en wiggly ass, han har med. Hvem er så kønne du? Ja. Jamen, jeg kan godt lide sådan en chili røv at høre. Det er... Ej. Det er så dejligt. Wait! Jeg er død. Tror jeg. Er du med vilje bedre våben med det her, eller hvad? Nej, jeg hjælper dig. Tak. What, kønne? Jeg ramte ham en del. Ja. Høster ham, og så... Og så rammer jeg ham en gang 28, og så skaller jeg ham i hovedet. Med det samme. Nej, det tror jeg ikke på. Det gjorde jeg. Jeg ramte ham 2x35. Ja. Det siger jeg. Rammer mig 2 gange med min burst. Nej. Kønne blev ved med at diskutere, nemlig. Åh, undskyld. Jeg ramte en 100. Op på tat. Vi er bomb squad. Ja. Er du klar? Vi øver lige vores bomb squad råb. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. En. Bada bada bada. Jeg har rumt det der, men vi føler noget. No. Wait a minute. Wait what? Wait a minute. Wait a minute what? Hvad er det wait a minute til? Har du så serveren i hvert fald solid 10 sekunder. Nå, jeg tror lige du har hacket og fundet healing eller et eller andet. Det må dig og Jesper sætte. Der er folk på vej over mod den. Der løber en. Det gør han ikke, det der. Den skyder vi. Jeg skyder den. Hvor er det langt der, man kan kaste den? Ja, den er nades. Nice. Sådan. Han skulle lige nå at tage den vogn der. Hey, har I mange AR-skud egentlig? Ja, der er roligt med din AIDS der. Der er ikke, det er kæmpe waste. Din hund er sur, hør sanger. Ja, det er okay. Jeg har den. Han one-shot. Han har den. Hvordan er det 90, det der? Okay, han one-shotter mig. I en lille båd og gød. Sidder Saki og synger om de ting, der giver livet værdi og magi. Så er det Jesper. Han er muted. Fuck. Hvad? For eksempel One Punch. Lige midt smaske. Jeg har egentlig skudt hende. Hvorfor skyder det altså? Følger du ham med det flotteste skin? Og de har ikke set mig endnu. Ja, jeg har også 6 liv, altså. Ja, de er også 8. Jeg løb lige ind i en. Kom så, Nate. Den nu eller aldrig. Free Tarot, take me home. Ej, det er kære, ikke fordi det er noget, der ikke var så meget. Det er flot. Han har tabt den her. Lama. Free Tarot, where I belong. Lander folk på lamaen. Jeg lander på en lama, det bliver rigtig godt. Er det sådan, du vil have den, Svenge? Hvorfor? Jeg fik ikke nogen af matchene. Jeg kan ikke... Oh my god. Ja, det er jo heldigt. Der ligger en nok der. Jeg har 3 shotguns. Jeg kommer ned til dig, Jesper. Saki, du skal ikke overgive dig. Vi overgiver os. Det overlever jeg nok ikke. Vi ser ingenting. Ej, det er meget fokus mig, fordi ved jeg lå. Åh. Big clutch potentiale. Nokket en. Ramme en mere 105. Nej, du kan nej. Ej, jeg er ikke flere af jeres skud. Jeg ligger en på kanten af zonen. Og der er en her. Åh, så er der en her. Der er ikke, kommer lige hjælp her. Ja, jeg har ham. Var det Cylon? Det var mig. Det er Cylon, men jeg har ham stadig. Selvfølgelig, jeg ved ikke hvorfor jeg er tvivl. Ips. For den kiste der er der på den der blad.
Wow, det havde jeg sgu ikke regnet med, kan jeg. Ja, en good boy. Ramte 100. Åh, han blev ramt. Yeah, han havde ellers, det skulle måske kaste nogle flere. Det er altså, når man kaster en for bare lige til, så rammer ja, man rigtig. Ja, jeg fik ham der. Tror jeg fik af flen, jeg ved ikke om det var ham. Og så de gange, hvor man kaster rigtig mange, der rammer man ikke. Ja. 26. Wait, der var en der. Det var ikke... Fuck, jeg fik jo. Okay, der er en på mig. Over mig. Lige over mig. Han prøver at finish. Han er hvid, nu har han fuld liv igen. Han er ikke mere skjold. Okay. Jeg var lige fanget i en boks. Han havde ikke mere skjold før, kunne du skulle bare dræbe ham i stedet for. Så. Nu synes jeg ikke lige, vi skal... Var du ikke... Nej, jeg ved ikke, hvor du bare kunne. Nej, jeg var sådan lidt... Var du ikke lige ved siden af? Jeg var sådan lidt... Fucket en over dig. Jeg tror, det er ham, der er skudt. Nå, du er ham. Okay. Der er også en her, der er slidt. Sneaky, ja. Hvorfor er du ikke på vej ind for at revive mig, kunne? Han hoppede op. Det skal jeg da nok gøre, så. Så løb. Altså, rolig. Helt ødeligt, kønne. Jamen, vi skulle lige have ham der dræbt først. Ja, jeg så dit bidrag. Ja, jeg var rigtig dygtig først. Jeg stod og observerede. Rolig, jeg løb så hurtigt, jeg kan. Ja, det kan jeg da se. Knockede en. Også nogle om bagved her. Come mate, please bare dø. Han er så lover mere. Jeg går ned i en land på liv. Okay. Kan jeg prøve lige splif? Nej, jeg råder, du følger. Er du vel? Okay. Ah, han fik min liv. Er du død? Er du død? Ja. Hvad så? Jeg tror, det er lige dem der. Ja, kan jeg nogen her? Ram nokket. Nice. Hold nu op. Nå, det er kun ham og så en anden. Der er to andre, hedder. Ja. Okay. Død. Dead. Så er der en tilbage. Okay, en tilbage. Okay. Vi skal ud og samle nate-drenge. Nå, ude hvor han er. Jeg er over vand, så det er fint. Jo, han er han. Okay. Det var dog ned foran. Er det full no-scope, eller? Er han ved at spise mig, eller? Ja, det var han. Okay. Ja, det tror jeg. Eller hvad skal vi? Eller var det værsinger, det er heller ikke usændeligt. Det kan vi godt, jeg prøver lige... Altså værsinger, det synes du er grief for holdet i dag. Jeg kommer til at kaste en granat ind til ham. Åh, jeg ramte faktisk 100. Og du ramte også... Det er lort, det er rigtig lort. Takke, jeg griber dig på vej ned. Kom her. Jeg griber med punen. Jeg rocket rider dig. Oj. Åh. What the fuck? Man lander på harpunen. Ah. What the hell? Ah! Åh. Oh. Oh. Du nåede fjernen med harpunen. Kan vi bruge alle hans mats? Altså jeg har et problem. Jeg kan ikke komme ind i zonen. Jeg kan lade mats. Jesper, kan du redde mig lige om lidt? Ah! Det værste jeg har en harpun kunne, det virker hver gang. Okay, jeg værste, kan du redde mig lige om lidt? Ja. 3, 2, 1, go. Hvor er jeg så ikke engang, hvor du var. Okay. Hey, Jesper! Hjælp os! Nej! Åh, nej. Det var ham. Gendi! Jeg kunne ikke komme forbi dig, Jesper! Han gik ned og satte den der på toppen. Jeg vil gå ned og holde, fordi det er... Åh, det er dagen, hvor jeg rammer det her, drenge! Jamen, jeg vil jo bare bære ham. Jeg vil jo bare carry ham med ind. Han tror, han er mega god lige nu. Han er mega god. Et clutch! Jeg var nødt til at hoppe. Jeg havde ikke flere match til at bygge ud, så jeg var død uanset hvad. Ja, og så prøvede jeg at gå op. Så var jeg i den boks i 100 år. Så tænkte jeg må hellere gå ned og holde. Og så har han væggen. Han har væggen. Den har I ikke engang. Så kan I finde våben. Ui. Nej. Hvor er det våben? Jeg har spillet skud igen. Ja, okay. Nu spørger lige, hvorfor er det ikke, at jeg har taget den her lama endnu? Hallo, jeg er på vej hen efter den kønne. Stop! Hallo, det er faktisk min lama, jeg så den først. Det er faktisk mig, der lige har... Øj, ej. Du skal splitte matchen med mig. Det er okay. Okay. Er nogen, der er rockets? 5 styks. Jeg har 3 RPG'er. Okay. Værste gang, Tom. 3 i bom. Så! 3! Øj, den eneste stille. Ja, han nåede lige byggen væk. Nå, okay. Og 3. Det var... 1 ramme. Så skal du bare lige lades igen. Ramte en med granat, nokket en. Ja, man hører bare de der nades der. Jo. Ja, vi har måttet have en dag igen, man. Lad os vise dem, hvordan det ikke fungerer. Okay. Åh, det er nades der. Nokket en mere. Den anden, han er 70 hvid. Det er sådan en baseball-tøs. Nej. Nice. Jeg lægger flere rockets op ham der, Jesper. Og han har en RPG mere, sætter. Oh. Fedt.
Baner, bag dig i værsinger, bag dig. Ja, bagved. Der. De nader mig. Han er død. Så er der en tilbage. Tilbage. Håber vi lige på, at de ikke har nogen traps den her gang. Oh, det har jeg. Det har jeg. Jeg har traps. Oh. Wait, det var ikke den sidste. What? Vi nokkede det. Wait, what? Nå. Men jeg gjorde det. Drenge, jeg gjorde det. Du fik et trap kill. Oh, what are you? Der var lige ved at... Jesper, det var ret tæt på, at jeg fik nakket dig der. Kan du se den væg her? Jeg var så tæt på, at jeg får det til at nakke dig selv, Jesper. Jeg satte den væg i panik. Den nåede lige at komme forbi raketten inden jeg satte væggen.